Venstre, Socialdemokratiet, SF, Danmarks Demokraterne, Moderaterne og Alternativet. Der er vildt mange partier. Faktisk så er der 1, 2, 3, 4, 14 til det her folketingsvalg. Mange af jer har også skrevet til os i valgbrevkassen, at det er svært at finde rundt i alle de her partier. Og så spørger flere af jer også, hvad er rød og blå blok? Lad os begynde med at åbne valgordbogen for at få styr på, hvad et parti egentlig er for noget. Et parti er en slags klub, hvor dem, der er med, har nogenlunde de samme holdninger til, hvad der skal ændres i Danmark. Vil det hjælpe med at gøre nyt parti opstillingsberettiget? Det er ret nemt at lave et parti og få lov til at være med til valget. Man skal have 20.180, ikke? Men det er ikke sikkert, at alle partierne ender i Folketinget. Der er flere af de partier, som opstiller, der ser ud til, at de ikke kommer ind, fordi der er for få, der vil stemme på dem. De partier, der ender i Folketinget, kan ikke bestemme helt selv. De bliver nødt til at finde nogle andre partier at samarbejde og tage beslutninger sammen med. Vi arbejder sammen om mange ting. Vi vil sådan set gerne lede Danmark sammen. Derfor er partierne normalt delt op i to hold, eller blokke, som det også hedder. Det røde og det blå. På det røde hold er der for eksempel Socialdemokratiet, Enhedslisten og SF. De vil alle sammen have en statsminister fra et af de røde partier. Den her gang vil de have Mette Frederiksen. På det blå hold er der partier som for eksempel Venstre, De Konservative og Liberal Alliance. De vil have en blå statsminister. Og den her gang der har de to at vælge imellem. Nemlig Jakob Ellemann Jensen og Søren Pape Poulsen. Bare det er en blå, så er jeg sådan set rigtig glad. Men til det her valg kan der blive byttet lidt rundt på holdene. Det helt særlige ved denne her valgkamp, det er, at vi har partier, som vil have en regering med både blå og røde partier. Det er for eksempel Socialdemokratiet og Mette Frederiksen. De siger nemlig, at de gerne vil samarbejde med partier på det blå hold. Så er tiden kommet til at afprøve en bred regering med partier fra begge sider. Og så er der ham her. Det er især tidligere statsminister Lars Løkke Rasmussens nye parti, Moderaterne, der gør det her valg rigtig, rigtig spændende. Ja, for Moderaterne har valgt en helt tredje farve. Vi er ikke blot, vi er ikke rødt, vi har blandet farverne. Vi er lille. Løkke og hans parti vil altså ikke vælge side. Vi er på vores eget hold, vi er på det lille hold. Eller sige nu, om han synes, vi skal have en statsminister fra det røde eller det blå hold. Vi har ikke noget fast navn på en statsminister. Det er dem, der gør, at det er totalt umuligt at sige, hvem der vinder valget. Og hvorfor så det? Jo, for det ser ud til, at der ikke kommer til at være en klar vinder mellem rød og blå. Og derfor kan hvert hold få brug for at få Moderaterne over på deres side for at vinde valget og få lov til at styre landet. Vi har ingen problemer med, at eksperterne siger, at vi gør det uforudsigeligt. Nogle gange så kan jeg rigtig godt lide at lave en lille TikTok-video på den ene eller på den anden måde. Og det ved jeg, at der også er rigtig mange af jer, der kan. Men nogle steder i Nepal, der er de begyndt at forbyde folk at lave TikTok-videoer. Det er lige her foran nogle af de smukke bygninger og templer i Nepal, at man ikke længere må lave TikTok-videoer. It's the ban of TikTok is prohibited, and they can use photo sometimes here, but not the TikTok. De har gjort TikTok-videoer forbudt, fordi de synes, det forstyrrer for meget. Rigtig mange turister kommer nemlig for at besøge stederne, og mange af dem filmer sig selv danse eller synge. Og nogen kommer kun for at lave en video med bygningerne i baggrunden. Nej, det var nogen fotogisme. Det kan forstyrre dem, der gerne vil se stedet i fred, eller dem, der beder i templerne. All crowd people also do the TikTok. They disturb the people walking here, the worshiping here. Det er ikke kun ved templer og bygninger, at det er populært at lave TikTok. På den her rismark er der også ret mange, der laver den. Og det er landmanden her ret træt af. Han ejer nemlig marken, og den bliver ødelagt, når folk tramper på den. Så nu er der mange i Nepal, der må finde et andet sted at lave TikToks.